Jamen velkommen til Nørdet Corneren Loungen. Jeg ved fandme at det er lang tid siden vi har anmeldt et spil, men altså vi lige ved på det her nye Medal of Honor, det er kraftigt med fag, men nu vil jeg lige prøve at game lidt, ikke? Skal lige følge med på skærmen, for det er kraftigt med fandme med nice. Mangler lige en objective, sikkert. Hey. Så død af din nar, mand. Men jeg ved ikke at du skal ligesom rapportere videre på den der spil, der du gør med. Det er kraftedeme af en lortespil.